Forsøger det hårde indlæg, og så... Oh, en nedtagsbold til Vallis! Nu kan han komme til afslutning af min hold. Nå, slutter! Og han scorer! Og så kan han sparke den ind! Nej! Den tager overlægeren ind! Fantastisk! Og så er han igennem! Og så sparker han ind! Så velkommen til SIF's optagsmagasin. Dagens kamp, SIF mod HB Køge. Velkommen til SIF's optagsmagasin her før HB Køge-kampen lørdag kl. 13 på Jysk Park. Vi skal som sædvanligt snakke med ugens profil, der denne gang er Stefan Teitur Tordarson. Så har vi været en tur i Køge og snakke med direktøren derovre, Per Rud. Det kommer sidst i udsendelsen. Og så skal vi selvfølgelig også høre, hvordan situationen ser ud fra trænerbænken. Og derfor står du her ved siden af mig, Kent. Hvordan ser det ud? Er der store rokader på i en kamp, hvor der ikke står så meget på spil? Ja, det er altså, vi har kan man ikke sige en lang sæson, slider selvfølgelig også på spillerne, så vi har nogen, som som ikke kommer til at spille i morgen, og det er først og fremmest Niklas Delenius har noget med hans lysken, har været problemer der, ikke også? Joel er ude med karantæne, Vallis bliver ikke klar, hvis han fik en lille forstrækning i baglåret, og Røgkær bliver heller ikke klar. Så der er, der er nogle udskiftninger, men føler stadigvæk, at vores startelve, den ser rigtig, rigtig fin ud, og vi ser det som en mulighed for, at der er andre, der ligesom får en mulighed for os at vise sig frem. Emil Holten er tilbage, ikke også, og så har vi også en del af vores unge U19-spillere med på bænken. Og hvad bliver det for en kamp nu, hvor det sådan er relativt afslappet? Vi så jo i hvert fald den positive side af det i onsdags i Viborg, at det var to hold, der spillede meget, meget frigjort. Bliver det noget af det samme denne gang? Jamen, altså det er jo... HB Køge har en styrke i, og de er også et rigtig dygtigt på bolden, ikke også? Og der er ingen tvivl om, at hvis ikke vi passer på, så kan vi også komme til at løbe mange forgæve skridt. Og forstå på den måde, at vores presspil og sådan noget, det skal være der. Jeg ved godt, folk... HB Køge har været udfordret på deres resultater her på det seneste. Men, og jeg ved godt, folk, som der overhovedet ikke har set kampen mod Helsingør, laver deres bedømmelse af kampen, uden at have set den på baggrund af resultatet. Der må man bare sige, at den kamp er væsentligt tættere end som så. Så vi ved godt, at det her det bliver det er vanskeligt. Og, jeg tror både Viborg og vi har oplevet hele sæsonen, at modstanderne de stepper altid op. Og sådan er det også i Superligaen. Det er sjældent, at de store hold de møder nogle af de mindre hold, hvor de mindre hold ikke bare toppresterer, og det er også det, vi godt ved. Vi håber meget, at vi også godt kan give det første, vores første kamp efter oprykningen også på hjemmebane, og det håber vi rigtig, rigtig meget også at give en super kamp til publikum, sådan, så vi i fællesskab kan lave den samme oplevelse, som der var, kan man sige, der var omkring Viborg-kampen, hvor der var meget... Spillerne responderede fint på det, der kom ud fra publikum, og det vil vi også rigtig gerne gentage med selvfølgelig med et resultat, som hvor det giver 3 point til os. Oh! Sikke mål af Magnus Madsson, og så kan han det igen. Han er jo fuldstændig ustoppelig i den gode Magnus Madsson. Vi er kommet til det næste punkt i programmet. Det er ugens profil, eller kampens profil, og det er Stefan Teitur Tordarson. Og Stefan plejer at ytre sig på engelsk, men vi prøver på dansk nu. Det har han mod på, så Stefan, først og fremmest tillykke med oprykningen. Målet for sæsonen er nået. Hvor vigtigt er det at blive nummer 1? Jeg tænker, det er vigtigt. Let's do it in English. I think it's better. Yeah, it's really important. I think, of course, we want to go and get the first place, but it's not really in our hands now after we made the draw in Viborg. But we'll do everything we can and play as good football as we can. Looking forward to next season, the Danish Super League. How big a personal ambition is it for you to be there? Yeah, it's a really good feeling, and this is what I came here to do. I had the goal to get the team up to the Superliga and play there, and I'm really happy about that. And for the game tomorrow, we know the opponent, HB Køge. They have a bit difficulties for the moment. Is it going to be an easy game? No, this is not going to be an easy game.
We had a hard time playing against them out last time, even though we went 3-0, we scored two in the end when they were maybe tired and stuff like that. But I think it's going to be a really hard game. They're really tall. They have good standard situations, so we have to be ready and we have to play our best football to win the game. And how important it is to give the fans a victory here after the first game after the promotion is in-house? Exactly. It's really important. We want to keep the momentum going. We want to show the fans that even though we're up, that we still want to win the games. So we want to show them how good we are and play for the club. Her kommer Silkeborg igen, og de bringer sig som ind foran hjemmeholdet. Sebastian Jørgensen, han har været målfarlig i sæsonen. Ja, I kan se de to tårne, vi har der. Det tredje tårn, det er færdigt nu her. Det bliver man til, det der tårn, det kommer der. Og det vi så arbejder med for øjeblikket, det er en stor udvidelse af stadion med plads til et sted mellem 6.000 og 8.000 tilskuere, hvor der kommer tribuner herover. Og så 500 kan der være hernede under et halvt tag. Så der er store planer, og vi sidder virkelig og er ved at lægge sidste hånd på det byggeri. Hvornår kan man forvente et færdigt stadion? Altså planen er jo, at EM i 25 for kvinder, der skulle gerne have en pulje hernede. Men vi kan ikke vente på det, så vi skal i gang før. Vi er kommet til det indslag, der hedder Modstanderens Stemme. Og i den forbindelse er vi taget til Køge, sidder på Capelli Sportsstadion, sammen med HB Køges direktør Per Ruud. HB Køge har jo udspillet sin rolle i den her sæson, men er jo i gang med et spændende projekt, har ansat Daniel Akker og Lars Jacobsen som nye træner. Kan du prøve at forklare lidt, hvad visionerne er i det projekt? Jamen, du kan jo sige, at for os er det jo vigtigt at være interessant og være nærværende på en eller anden måde. Og det handler jo om, at vi har set nogle muligheder i at forene noget spændende sportsligt med noget, som også kan række ud over, altså ud mod vores omverden her. Vi vil jo gerne ikke kun være en klub i Køge, men i hele regionen. Og hvis vi skal det, jamen så skal vi også gå ud af nogle nye veje og prøve at tænke innovativt omkring det. Og det har hele tiden sådan været vores tanke, at på et tidspunkt så skulle Auri over at være i hovedorganisationen, og så skulle vi prøve at få tilført noget, hvor det også sådan markedsføringsmæssigt kunne være interessant, fordi i bund og grund må vi jo konstatere, at vi har to klubber, som jo et eller andet sted har udspillet rolle i dansk fodbold med Herfølge og Køge først, og det nye HB Køge, der skal vi først til at bygge stor fanbase og alt sådan noget op nu, og hvordan når man dertil? Jamen en måde det er at komme i Superligaen, en anden måde det er at spille noget attraktiv fodbold, men det kunne også være at få nogle mennesker som kunne være med til at skubbe projektet lidt derudad, og det er sådan, det er tænkt. Og udover to profiler fra dansk fodbold som træner, så har I et nyt stadion. I har en udenlandsk ejer, Capelli Sport. Hvor er overliggeren for HB Køge? Ja, vi ser ikke udenbart en overlægger. Det må jeg være ærlig at sige, men omvendt så er det også sådan, når man tager mange fodboldkampe og sådan noget, så virker det altid hus, når man sidder der med store forkromede målsætninger, og det vil jeg også forskåne jer for. Men du kan jo sige, en klub som Silkeborg, I har jo fantastisk ungdomsarbejde, men I har jo også været ved at få tingene til at løbe rundt. Men I har jo bare været klogere end mange andre ved at have et firma, som arbejder med ting ud over det rent fodboldmæssige, som gør, at I kan fungere og kan være med på højeste hylde, selvom Silkeborg som provinsby jo egentlig ikke burde spille i Superligaen. Og det er jo sådan noget, vi har skælet til, hvor vi har sagt, jamen, hvordan kan vi lave en forretning her, som ikke kun er centreret på, hvordan man klarer sig sports i rækken, og hvor mange tilskuere er der på lægterne, men også noget på, hvordan kan vi tilføre nogle midler til projektet her, som ikke kun er afhængig af, om vi slår fra Amager eller Helsingør. Og der har I jo blandt andet været en forbillede med jeres konstruktion, og det er det, vi har tænkt ind med Capelli Sport. I bund og grund handler det jo om at sælge nogle produkter, sælge noget tøj, åbne nogle døre og lave en... kan man sige, en bro mellem USA og de andre steder, hvor vi har fodboldklubber over mod Danmark, og så prøver at blive specielle, unikke på vores måde. Det er det, det handler om, og det er det, vi har arbejdet ud fra. Er der lagt en slagplan, altså sådan noget med, om 3 år skal vi være i Superligaen, eller om 5 år skal vi være i Champions League gruppespil, eller sådan noget? Hvad er sådan trappen hen mod det, I gerne vil nå?
Jamen, jeg tror godt, du ved, at det kan. Selvfølgelig er der lagt planer for det. Det kan man ikke. Man kan ikke være i den her verden, uden at man er det. Og set over mod vores sådan amerikansk governance-model, så kan jeg også garantere dig for, at alt er systematiseret og lagt planer for. Vi har sagt til det nye trænerteam, at de har 3 år til at bringe os i Superligaen. Vi synes, at 2 år var for risikabelt, fordi hvis man kigger på den økonomi, som vi har sådan i forhold til lønninger og sådan noget, så ligger vi sådan i år måske som 7 eller 8. Derfor er vi også glade for at være ind i top 6. Men skal vi op og spille med om oprykningen, så skal vi jo også op og ligge deroppe. Og derfor skal vi udvikle os på lønninger. Vi har brugt rigtig, rigtig mange penge på at investere stort i vores talentudvikling og i vores faciliteter og vores infrastruktur. Der står blandt andet en ny lounge heroppe bagved, som har kostet 25 millioner kroner. Og hvor vi har været inde i alt det her. Sammen selvfølgelig med nogle gode mennesker. Men det gør jo bare, at vi tror på, at vi er nødt til at bygge det ordentligt. Og nu er vi nået dertil, hvor vi kan putte flere penge i fodbolden, og det vil man komme til at se. Og det startede egentlig med at vi hentede Mike Jensen, og mere vil komme til. Og nu er det ikke nogen hemmelighed, at mange danske klubber, de søger udenlandske investorer, både på grund af penge og på grund af know-how. I er jo en af dem, det er lykkedes for. Ja, Silkeborg er også en af dem, der søger noget fremmed kapital. Hvordan er samarbejdet med en udenlandsk investor i det daglige? Er det noget, I mærker, eller hvordan påvirker det i jeres hverdag? Lad os nu forudsætte, at det var rigtig elendigt. Så vil jeg jo ikke sidde og sige det nok jo. Men jeg kan sige af hele mit hjerte, at vi har egentlig gået og kigget på, at der skulle være nogle dark sides her, lige siden vi har startet. Der har været rigtig mange muligheder for, at de skulle komme frem, fordi vi jo ikke har præsteret fantastisk. Men indtil videre har vi et meget, meget meningsfyldt samarbejde. Vores ejer ved ikke, om vi vinder eller tager i weekenden. Det er mig, der informerer ham. Han sidder ikke på livescore eller direkte og følger med. Fodbolden er måske 2% af hans samlede omsætning. Han er inde i det her, fordi han gerne vil lære om fodbold, og fordi det er hans passion, og fordi han tror på, at samarbejde med HB Køge kan åbne op for nogle kommercielle markeder for ham rundt om i Danmark og i verden. Og indtil videre må vi sige, lige præcis de ting, det er faktisk lykkes rigtig godt. Så han har en rigtig god model. Han siger, jamen jeg er ikke velgør, men jeg investerer gerne. Så hvis jeg har nogle planer, så vil jeg gerne bakke op i dem. Og så er jeg der for jer. Men det er ikke sådan, at jeg bare putter penge i et hul. Og det er jo en fantastisk tilgang at have til det, fordi en klub, den skal være økonomisk bæredygtig. Og det har vi arbejdet for altid her på egnen, og det skal vi jo fremadrettet gøre. Vi har bare nogle større muligheder nu. Altså langt større muligheder, det har vi absolut. Og så skal vi også lige runde den der kamp på lørdag. Hvad er der i den for HB Køge? Jamen, mulighed for 3 point. En mulighed for at rejse sig, for at løfte sig. En mulighed for at lære. Uden tvivl, det stærkeste hold i rækken har det været gennem hele året. Enormt afklaret. Ikke det fysisk stærkeste hold, men klart spillemæssigt afklaret og teknisk bedste hold. Små spillere hurtigt, tænker hurtigt, først på bolden. Enormt motiverende at se Silkeborg spille. Jeg skal være ærlig og sige, at jeg ser hver gang, jeg overhovedet har mulighed for det, for jeg nyder det. Og fordi I på mange måder er et forbillede for de andre hold i rækken. Men det betyder jo ikke, at vi vil gøre alt for at slå jer. Det er en svær situation for os. Vi har mange, der løber ud. Trænere, der stopper. Det er ikke en optimal situation. Vi kæmper alt, hvad vi kan for at pusse liv i vores drenge. De virker lidt slukket i øjnene, men vi skal gøre alt, hvad vi kan for, at de bliver tændte, fordi selvfølgelig er vi ikke tilfredse med at tage. Det er jo fodbold, der handler det om at vinde. I skal i hvert fald være hjertelig velkommen i Silkeborg. Tak fordi, at du vil tage dig tid her til os i dag. Tak for det. Selv tak.